Det vrimler mildest talt med fitnessspil på videospilmarkedet, og det seneste skud på stammen er EA Sports Active 2, som udkommer i butikkerne til både Xbox 360, PlayStation 3 og Nintendos Wii-konsol den 19. november. Railgun var blevet inviteret til et smugkig på det kommende videospil, og det blev til et både underholdende og hårdt bekendtskab for denne journalist. EA havde hyret en personlig træner for Sats til at gennemgå spillets funktioner for os. Jeg har hørt meget om det Wii Fit, der har været. Jeg har ikke selv leget med det, og det er også første gang, jeg prøvede det her, for at se, hvad det var for noget. Så jeg var lidt skeptisk om, om det var brugervenligt nok, fordi det kan jo godt være svært at finde rundt i alle de menuer og alle de knapper, der er. Men det har faktisk vist sig, at det har været enormt nemt at finde rundt i. Det viser jo rundt på skærmen, hvad det er, du skal vælge, så det er faktisk meget nemt at komme rundt i. Okay. Yes gennemgår spillets forskellige funktioner for os, og det blev hurtigt klart, at der er et væld af funktioner og forskellige workouts gemt i spillet. Alligevel er det hele fuldstændig overskueligt og brugervenligt. Man kan customize ens egen karakter til at ligne ens selv på en prik, man kan se ens egen puls og mængden af kalorier man forbrænder, og så er der mere end 70 forskellige øvelser, som sætter hver sin del af menneskekroppen på prøve. Kort sagt er der tale om en klar forbedring i forhold til den velanmeldte forgænger. Udover spillet medfølger en motionselastik, og så er der også 3 sensorer, som man spænder fast til det ene ben og begge arme, som sender data til USB-stikken i PlayStation 3'eren, og det er altså disse, der gør, at man kan studere ens puls og hjerterytme på skærmen, mens man træner. Efter en kort demonstration var det blevet min tur til at prøve udstyret, og det blev hurtigt klart, at min kondition ikke ligefrem var tip-top. Jeg skal løbe. Du skal løbe på stedet, og du skal løbe på den. Selvom det var hårdt at komme igennem Jesses lille træningsprogram, så var det også enormt sjovt, og man følte virkelig, at man gjorde kroppen en stor tjeneste. Om cirka 1,5 måned har du selv mulighed for at forvandle din hjemmestue til et vaskeægte fitnesscenter. Jeg vil starte mig ud af formen. Fedt! Der er lidt at komme igennem.